Det er et mønstereksempel på, hvordan et samarbejde mellem en offentlig myndighed og private interessenter kan medføre noget godt, og det er bestemt noget, som andre kan lade sig inspirere af. Så vil jeg også meget gerne sige tak til Karen Krierfonden, repræsenteret ved advokat Bjarne Bækker Jensen her. Karen Krierfonden har jo gennem mange, mange år været en ven af naturen og en ven af Fugleværnsfonden. Karen Krierfonden købte selve Bøjt Nord og strandingene hernede i 1982 og viste Fugleværnsfonden den store tillid og overlade forvaltningen af området til os. Så det var helt naturligt for os, da projektet her kom i støbeskeen, at spørge Karen Krierfonden om interesse for det nye projekt. Og både viljen og interessen er til stede, har været til stede. Så nu ejer Karen Krierfonden sammen med kommunen faktisk samtlige arealer, tror jeg, i det nye reservat. Og forvaltningen fremover er lagt i hænderne på Fuglandsfonden, og vi er meget, meget glade for den tiltro, vi har til os, at vi vil gøre vores bedste for at løse opgaven til gavn for naturen. Så tusind tak for tilliden her.